så er jeg også i gang med at lave. Jeg tegner mine følger. Huha, men det er heller ikke altid helt nemt, fordi problemet er bare, at jeg har kun fået to billeder. Hej så YouTube, Lennart tegner her. Det er bare lige en hurtig vlog her, fordi at der sker jo ikke så forfærdeligt meget på min kanal her for tiden. Det er nemlig fordi, at jeg er i gang med at lave det her timelapse. Nej, det hedder det faktisk ikke. Det hedder stop motion, det er fordi jeg er vant til at lave timelapse. Men det tager altså lidt længere tid end, end jeg lige har har regnet med. Så hvis I kan se her her, der har vi lige noget her, som jeg er i gang med. Jeg har endda, jeg har endda lavet min sådan, sådan en lille bitte hat her til til min karakter her. Og Kevins karakter her er her og den her karakter her med en lyserød hund, hvem i alverden har en lyserød hund? Ja, det finder vi snart ud af, når jeg engang får taget mig sammen til at få den lavet færdig. Nå, men det her det er som sagt bare en, en lille update på, hvad jeg render og laver her for tiden, fordi at... Jeg, jeg, tror faktisk, jeg er kommet på det punkt, hvor jeg begynder at tage for mange projekter ind på mig. det er en kæmpe fejl og en kæmpe, hvad skal man kalde det for, øh, hurdle, som jeg skal over, fordi Ah, oh, jeg har bare så mange ideer, jeg gerne vil udføre i livet. Samtidig med, at jeg er i gang med at lave det her stop motion her, så er jeg også i gang med at lave. Vi går lige en tur. Så er jeg også i gang med at lave. Jeg tegner mine følger. Huha, men det er heller ikke altid helt nemt, fordi problemet er bare, at jeg har kun fået to billeder, som jeg skal tegne ud fra, og det er altså ikke lige, hvad skal man sige, nok. Så øh, hvis I ikke allerede har gjort det, så hop ind på Instagram, følg mig derinde og smid et billede til mig, fordi to, det ikke nok. Altså jeg planer om at lave en, en lidt længere serie ud af det her, og det bliver ikke, øh, det bliver ikke skidt. Udover det, se, så går vi lige herhen til, øh, fordi jeg er i gang med et andet stort projekt også. Hvis I kan se hernede bag mig, det er faktisk en, øh, en kæmpe lærred, som jeg er i gang med at, at, at lave bygninger på, og det er også sådan noget, der tager lidt lang tid at lave. Det er faktisk min kone, der kom på den idé, at jeg skulle lave det her, fordi hun havde set en eller anden lave en masse små bygninger. Så det blev til en kæmpe stor by, og det er jeg så blevet spurgt om, om jeg ikke også skulle lave, og selvfølgelig kan jeg da det. Bare kom med det. Jeg er fuld af, af idéer til det her. Men det tager den med også lang tid, også fordi at jeg vidste ikke hvordan jeg skulle gribe det an, når jeg skulle lave den her kæmpestore lærred af, af bygninger her. Jeg havde jo planen, at nu hvor jeg bor i Esbjerg, hjem, oh, vi kommer lige igen. Nu hvor jeg bor i Esbjerg, så skal det jo selvfølgelig være bygninger, vi kender i Esbjerg. Og så skulle jeg også lige finde ud af hvordan jeg skulle gribe den an. Så det, ja. Yeah. Det er sådan en, en, et lille projekt, jeg laver om aftenen, når jeg har tid til det. Nu har jeg langt om længe vinterferie. Det er ved at være langt siden, jeg har haft vinterferie. Men det betyder, at jeg har faktisk en hel uge til at være kreativ her. Og øh, ud over det, så skal jeg jo ikke kun være kreativ. Jeg skal jo selvfølgelig også være sammen med familien. Så jeg håber på, at jeg kan få lavet en masse, masse spændende ting her. En anden ting, som jeg også er i gang med. Jeg er jo ikke gået helt væk fra mine malerier. Fordi i min øh, stop motion, jamen, så jeg har egentlig fundet ud af, at jeg kan bruge det som backdrop, altså som baggrund. Og det er, egentlig, det er egentlig fedt nok. Og så er jeg også ved at lave et maleri, tro det eller ej, som jeg personligt har vurderet til 50.000. Hm. Hvad i alverden er det for et maleri, tænker I nok? Jamen, det er et maleri til 50.000 kroner. Ja. Det kommer. Jeg skal nok vise jer om det. Det kan endda være, at jeg bliver færdig her i den her uge her, jeg håber. Men som sagt jeg har så mange små projekter og små ideer og jeg synes bare ikke jeg har der er ikke timer nok i døgnet til det. Jeg har også ved at lave flere af de her lære tegnevideoer. Jeg har faktisk ved at lave sådan en, hvad skal man sige, en en lille session eller hvad man skal kalde det, en lille en lille basic fundamental øh, så at sige med øh, lære at tegne. Så øh, vi kører den helt back to basics. Og så alle de ting, jeg har lavet indtil nu, det er jo selvfølgelig nogen, man stadigvæk kan hoppe ind på. Og, og så ja, bare kaste sig ud i det. Det er skidskæg. Der er faktisk kun to regler i at, at tegne. Det er tegne og motivationen for at tegne. Det er de to regler. Hvis du ikke gider at tegne, jamen, så kan du aldrig lære at tegne. Men hvis du derimod godt kan lide at tegne, og gerne vil tegne, jamen så kan du faktisk lære at tegne. Ja, det er sådan set øh, filosofen her. Jeg har jo også mit projekt her med min stop motion, hvor jeg laver det jo sammen med Kevin Pedersen. Øh, han var jo også med i sidste stop motion, og han kommer også med i den her. Han kommer til at være en af, en af hovedkaraktererne her. Så øh, det her det er jo bare lige en lille mandagsvlog, en lille op date til, til jer derude. Og øh, jeg håber, I vil, øh, I vil, se med. Bare, I skal lige have lidt tålmodighed. Det tager altså som sagt lang tid. Og jeg har altså så forfærdeligt mange projekter, jeg skal i gang med. Jeg vil gerne lige prøve at, at vise jer med, øh, med min øh, lille by, jeg er i gang med at tegne her, hvordan og hvad ledes. Men jeg kan ikke lige helt få det, få det grej til, hvordan jeg skal... Jeg skal sætte mit kamera og alt sådan noget her. Fordi som sagt, til de af jer, der har fulgt med lige siden dag et, I ved jo, at jeg bruger jo faktisk mit, mit, min mobiltelefon til alt. Så, både til at optage og til at redigere, og, og, som I kan se her, så har jeg jo lige fået en, en, en mic. En, en, en god mikrofon, som jeg faktisk er rigtig glad for. den, den, ja, problemet er bare lige med den her telefon, jeg har, det er en OnePlus, OnePlus 7 Pro. Det er, at selve, hvad skal man sige, stock, kameraet, altså den der, man får med det samme, man, man starter op, altså optageren, appen, <laughs> den kan ikke håndtere external mikrofoner. Så jeg bruger det, der hedder OpenCam. Og det er jo masser, for de af jer, der, der leger med OpenCam, så er der en masse noklerier og, og, sådan nogle småtteri-ting, man lige skal ind og tweak lidt her og der, før det, det virker. Men nu tror jeg faktisk, at jeg vil have noget frokost, og så vil jeg gå ud i rummet og så vil jeg lige lave min 50.000 kroners maleri. Den ved jeg, den glæder I alle sammen til at se. Så øh, men skal vi ikke bare sige, at det var nok for den her gang? Jeg håber på, at, jeg, at der kommer lidt mere ud her. Men som sagt, have tålmodighed, så øh, der, det kommer, det kommer. Rummet blev ikke bygget på en dag. Og nu skal I huske på det to Leonardo da Vinci fem år om at lave Mona Lisa. Så hvis det lige tager en måned for mig om at lave det her, så er det okay, tænker jeg. Nå. Vi ses næste gang. Bye.